Lige arrangerer et nummer, som Stig gerne vil spille her, der hedder Bugalusa Strutter. Den spiller vi så nu. Tak til alle klapperne. I skal holde jer i gang, ellers bliver I lige så gamle som mig og Stig. Jeg tænkte på, at vi skulle, som Stig sagde, lægge ud med en lille rack, fordi at det gjorde man i gamle dage, når man var i New Orleans. Jeg synes også, at nu, når vi har Ole Sterndorff med, så skal han lige synge en sang. Og han har skrevet en meget dejlig tekst på den melodi, som hedder In the Shade of an Old Apple Tree. Den han har oversat til skyggen i de gamle æbletræ. Allerede der synes jeg, det er en god oversættelse, altså. Det er ikke helt dårligt, vel? Men han har skrevet mange linjer på den her sang. Ej, hvor er det fedt at se dig, Finn! Hey! Så har Preben fået findeløn. Finn, han står der.
Og hvor er det flot, du kommer helt fra Korsør for at være med. Jeg håber, du har banjoen med, Finn. Det er kapelmesteren fra Hot Society Orchestra. En fantastisk banjospiller. Han er oppe i Carstens klasse næsten. Ja, der kunne det godt have klappet, altså. I bliver ikke gamle, det kan jeg godt lukke. Men vi kommer her med et nummer med Ole Sternhoff, der hedder Kan du huske det gamle æbletræ? Jeg håber nemlig også, at der vil blive sunget herinde på den her dejlige restaurant. Det er Dan Anton, skal vi ikke lige se ham en gang, der står for det. Det er hans far, der står dernede. Han står dernede. Det er hans skyld, at vi må være her. Det synes jeg er flot. Det synes jeg er utrolig flot. Og der var ikke noget med, at han sagde nej første gang. Han blev rigtig glad, da vi sagde det. At da han hørte, at det var et ældre publikum, altså. Så var der ro og orden, fortalte han os. Så det var godt nok. Men her kommer Ole Sterndorf i sin egen oversættelse. Den er hård og brutal, og nogen vil nok sige, at den er lidt socialrealistisk, den her lille sang. Men jeg vil bare sige til dig, kan du ikke holde et dødsfald ud, så skal du gå ud i tredje vers. Så har jeg sagt det. Okay, skal vi give Ole en hånd? Solen brændte, den var varm. Vi var sammen, sammen i arm. Og vi hørte kun fuglene, der sang. Lige pludselig, så kom der en bil. Og den stak mig, da jeg skulle til at sige, at jeg vil altid elske dig. Vil du gifte dig med mig? Her i skyggen af det gamle æbletræ. Og de æbler, der nede på jorden lå, kom vi begge til at lægge os på. Så du fik æblemos i håret, jeg fik æblepletter på låret. Men det vidste vi ikke, gjorde vi vel. Timer gik, og til den blev løn. Vi blev liggende og tog solen. Sidste hvileste, hvor du endelig fik fred, var
i skyggen af det gamle æbletræ. Ole Sterndorff. Tak skal I have. Jeg synes, det er flot.